Folkevise, jeg ville, jeg var en hybentorn, er Ernst von der Række. Jeg ville, jeg var en hybentorn, og du var en liden fugl, der kom mellem mine grene at søge dig fred og skjul. Og ville du gynge dig kun på gren og flyve fuld snarligt bort, der ville jeg falde hver knop af sorg, for lykken varede så kort. Men ville du bygge den lange nat og synge hos mig i din sang. Der ville jeg blomstre på hver en kvist, som ingen anden i vang. Og det skulle spørges af hvert et træ, hver urt i mark og i krat. Det voldte hin lidens småfugl, sang rosen af knop i nat.